Hej derude, Daniel Åstrup her, og i dag, der vil jeg, eller i aften vil, der vil jeg spille på en Hunger Games server, og prøve at vinde game. Så vi prøver lige at se, jeg ved jeg har en, der var der en, og der. Er der også en anden? Nej. Let's go. Okay. Der er der. Så har jeg brugt. Okay, så vi går ind i Hunger Games. Jeg vil tage den her, fordi der er mindst, og det er Hunger Games server 3. Sådan. Så skal vi så skal vi bare finde en ledig server. Vi prøver 1'eren. Nope. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nej, 11, nej, 12, nej. Stop it. 13, 14. Der er 14. Okay, join 14. Den ser meget nice ud. Den begynder lige om lidt. Så 10. 8, 7. Let's go. Go away. Fast. Det er lækkert. Jeg vil gerne have en bue og pil. Kan man godt smadre her. Det kunne godt ligne sådan en bogflæk. Sådan en chestet. Her tilbage. Jeg er udenfor. Tjener en virkelighed her. Real. Okay, vi lider stadigvæk. Efter en chest. En vippe, eller hvad? En kiste. Yes. Just. Nederen ting. We're searching after chests. Jeg lader være med at løbe. Så sparer jeg ikke på min sult. Jeg kan godt have sådan et godt sværd eller sådan noget.
skal jeg have. Det er meget interesseret i. Det vil jeg meget gerne have. Mike. Nej! Er der ikke lyst til at komme op? Nope, åbenbart ikke lige her. Morgen er der ikke nogen. Hvordan jeg skulle komme derop. Kan ikke. Kiste. Mange søv. Der er fire players tilbage. Ja, heldigvis jeg vinder den her. Det kan jeg godt prøve. Altså ikke har prøvet det før. Har jeg overhovedet prøvet det før? Det ved jeg ikke. Men altså det er nu ikke lige så tit jeg spiller på Hunger Games server. Der skal være noget ordentligt lækker meget. Nå, der er 4 players tilbage. Altså, jeg håber ikke at der er nogen der har været heroppe. Yes, ja. Oh, thank you. Yes. Er der andre chests her omkring? Må der gerne være. Der, yes, der er en dernede. Så. Guldhjelm. Jeg er godt berystet nu, eller hvordan man siger det. 3 bliver tilbage. Altså det jeg mangler nu, det er bare et godt sværd. Food. Hvorfor nemlig jeg snart dør? Der er 3 players tilbage, inklusive mig. Okay, hvis jeg ser nogen, så går jeg bare totalt attack mode. Okay, jeg vil meget gerne op på den der, fordi så kan jeg komme hen på toget. Og ja, her kan jeg komme op. Så kan jeg tage den chest. Så kan det bare må være. Præcis her. Nej. Don't fall. Så. Vent, er der mig og en anden tilbage?